Watch the breakdown. Hej, mit navn er Oliver Villadsen, og jeg spiller højre bak. Jeg hedder Jakob Christensen, og jeg spiller central midtbanespiller. Og nu vil vi lave en post-match-analyse på vores kamp mod OB, som endte 0-0 desværre, selvom vi havde okay store chancer, vil jeg sige. Og det vi fokuserede på inden kampen var, at vi mødte et OB-hold, som måske var lidt anderledes end hvad vi havde mødt i forhold til, at vi havde mødt dem tidligere på sæsonen. De havde fået 2 nye assistenttrænere, hvilket måske ændrede lidt deres spilstil, og de var mere mandsorienterede og kom højere op i pres og havde lidt mere intensitet og fokuserede lidt mere på fysik end positioner i deres opspil. Så det vil vi dykke dybere ned i nu. Ja, så hvis vi starter med første klip, så har vi et opbygningsklip, hvor vi vil se, hvordan vi skal komme ud af deres høje pres, og hvor vi egentlig lykkes rimelig godt med det. Og lad os se det lige hurtigt. Ja, så vi kan se her, så har vi fint styr på det lige nu. Rygaard han får den herinde på spilleren på Diomande, som vi kan se der. Og så Ivan en bold op på Jokke, som holder rigtig godt fast i den. Lægger den ind til en Diomande. Og der kan vi se, der har vi en masse områder herinde. Vi har et område her, og vi har en masse plads ude på vores højre side. Det får vi spillet os helt fint ud af. Der er masser af plads. Ja, Jaksan får den herinde. Så kan vi se, nu har vi ligesom kommet ud af deres første pres. OB trækker sig tilbage, fordi de kan se, at det er et løb for dem. Og hvis du lige spoler lidt fremad, Birk, fordi nu kommer der bare nogle små afleveringer, som der holder lidt gang i spillet. Prøv at få den tilbage til Ulrik. Der. Stop igen, Birk. Yes. Det er et område, vi rigtig gerne vil ramme ind centralt bag deres 9'er. Fordi deres 2 8'er, Aalborgs 8'er, nu bliver i tvivl om de skal støde op, eller om de skal vente, fordi vi finder nogle gode positioner her centralt, hvilket egentlig giver mig rigtig god tid på bolden her. Så har vi nogle områder her, vi kan ramme. I den her situation, der vil vi gerne have faktisk, at Dams endnu hurtigere finder rummet her, og Diomande står allerede i det her rum her, på siden af deres 2 centrale midtbanespillere, fordi det er i en 3-4-3-formation, der gør det rigtig ondt på de 2 half spaces, kalder vi dem, ved siden af deres 2 centrale midtbanespillere. Så her, Dio har positionen allerede. Dam spiller jo 9'er, men når vi kommer op i sådan en situation, hvor 6'eren har bolden, vil vi meget gerne have, at vores 9'er falder ned på den anden side, så vi ligesom skaber en 3-mod-2 situation ind centralt. Her er Dams lidt for langsom, selvom han jo normalt plejer at være fantastisk til at finde de rum. Bare ikke lige her, måske lidt træt efter 3. kamp på en uge, ikke? Okay, Birk, hvis du så bruger lidt frem igen. Stop. Lidt tilbage til lige en slår aflevering. Du er for langsom bag den der, Birk. Så kan vi se her, OB's bagkæde, de bliver rimelig meget i tvivl, så nu har vi nogle forskellige muligheder for Isaac, vores højre kant. Fordi hvis Dams, som der trækker, eller deres centrale midterforsvar, kommer ind i et dilemma nu, hvis I kan se Tillander. Han er i tvivl, om man skal støde op på Dams, og hvis han støder op på Dams, og Dams falder lidt hurtigt ud i positionen, så bliver der rum herinde bagi, hvor Isaac kan vælge at udnytte det rum, fordi at nu deres midterforsvar går højere op på Dams, så er der et helt åbent område bagi, som Isaac kan løbe. Og hvis man også lige skal pointere noget, så generelt i vores spillestil, så når en retvendt spiller han har bolden mod modstanderens mål, så skal der være løb ned bagi. Og som vi kan se her, så Isaac han er på linjen. Ud fra hvad jeg husker, så er det et helt udmærket timet løb. Det er selvfølgelig bare lidt med kvaliteten fra Jaksa, men så også lidt i forhold til at tanker, der måske skal være lidt hurtigere til at ekskvisitere sit touch. Og skal vi se afleveringen og touchet, så kan vi se, hvad er fejlen, om det er aflevering eller touchet. Det er jo op til det individuelle at finde ud af. Men ja, det var det første klip, som vi havde fokus på, og det var egentlig et udmærket klip, synes vi selv i truppen. Yes, og så kører vi til anden klip. Som også er et opbygningsklip. Som vi kan se her, så er det rigtig flot af Ibra. Kommer godt tilbage. Og som sagt igen, så har vi styr på det. Kommer vi til gennembrud. God bold af Rygaard. Abu, som laver lidt forskellige ting. Yes. And then I take the touch. Oh, fuck. Så kører den på engelsk, lige pludselig, hvad sker der? Vi kører igen. And here we can see, hvorfor er det jeg sang på dansk?
Og som vi kan se her, så en af principperne i klubben, det er, at vi skal spille mod presset, når vi bliver lukket ud i et område. Og vi kan se her, så er der plads herinde til Jakse. Vi har Rygaard op i et helt fint rum herop, som vi kan spille den op på. Og så har vi en Abel Francis, som er klar til at løbe den dybt. Og her, der vælger vi så at spille den op på Rygaard. Selvom at vi faktisk skal bruge Jakse inde i det her rum. Og der ved jeg ikke, om du har noget at sige til, i forhold til, hvad du egentlig laver i den situation. Jo, men altså jeg jeg skal være der, men når man løber 13 km i en kamp, så er det ikke altid, man overskud til at være i alle de rigtige positioner, men ja. Jeg vil stadig mene, at altså, for at vi skulle komme i, skal man sige, større mulighed for at kunne score, så vil jeg sige, hvis Jakse han står herinde, så gør det, at vi kan spille den måske, hvis han får den der, hvis han er god nok, kunne spille den op på en Damsgaard, som kan vende den ud, og måske lægge den ned bag på en Ibra, som måske kan køre en mod en, og ja. Der har jeg jo bare så høj tillid til min højre bak specielt, når man kommer ud i de svære situationer. Det har han vist på gang til træning, så... Jamen det gør jeg også jo, kan man sige. Det er høj kvalitet. Ja. Og så vi kan se her, så selvfølgelig, så ved jeg, at der er mere teknik over Rygaard. Så jeg vælger selvfølgelig at spille den op på ham, og så viser han selvfølgelig sin tekniske klasse, og lægger den flot ned bag til Abu, så vi kan se her, og ja, på stoppen her. Og så vi ser så Abu, han, jeg ved ikke hvordan, men han prøver at opfinde sin egen finte, ser det ud som om, og så, ja, ligner det ikke han rigtig, hvad? Det ligner, at han glemmer måske lidt, at han har meget, meget, meget lange ben. Men ja, altså det er jo fint lavet af ham, men så mangler vi måske bare lidt på produktet her omkring. Og noget vi arbejder rigtig meget med i Nordsjællands spillestil, det er at den modsatte kantspiller, han skal være forudseende i sit spil. Så derfor vil vi gerne have Ibra, som ligger her i den her situation, ligger helt herop. Så hvis du spoler lidt videre, Birk. Kom Ibra. Stopper den igen. Så hvis Ibra er ligget her, selvfølgelig ikke offside, men så er han klar på tværbolden fra Abu, hvilket vi har skudt rigtig mange mål på i sidste sæson og i starten af den sæson. Har vi mere at sige til det her klip, Ville? Nej, jeg tænker, vi går videre til det næste. Lad os gøre det. Og nu tager vi tredje klip, som der også er et build-up og et breakthrough klip. Og vi lader det lige rulle igennem, så I kan lov til at se klippet, inden vi snakker for meget om det. Dejlig ro i spillet her. Maxwell med god coolness. God bold ind. Godt arbejde Ibra. Virkelig godt spil af Abu og Dams. Og Dams der bare så kaster, så vi kan få et straffespark, når han ikke har en bedre fysik. Lad os dykke lidt dybere ind i det. Hvis du lige siger stop her, Birk. Hvor vi starter med at ro bolden tilbage, efter vi lige har mistet den. Hvor vi har en god attacking balance, som er, at når vi angriber, hvordan folkene bag bolden står. Sådan så hvis vi skal miste bolden, så er vi hurtigt til at komme først på bolden og ikke har for mange omstillinger imod os. Og den virker godt her med Rygaard og Maxwell og Ulrik. Og hvis du kører videre, Birk. Dejlig ro igen fra Maxwell. Og hvis du stopper her, Birk, så har vi gode positioner her. Rygaard falder ud i siden, så vi kører en slags tremands opbygning. Og så har vi mig og Kofod ind centralt, som der finder rummet lige bag deres angriber. Og hvis du lige kan spole 1 sekund tilbage, og hvis vi lægger mærke til Maxwells bevægelse. Yes, Birk. Ja, og så kører du, så hvis I kan se, hvad han lige maskerer. Den lader som om han ikke vil spille den ind, og så alligevel spiller den ind centralt. Og man kan også sige, at man skal tage det ud fra en baks situation, den her, der vil jeg sige, at det er en god position af Frese, som ikke går helt op, men står sådan i midten, så at jeg tror på det tidspunkt, der er det deres Lukas Klitten, som spiller på deres wingback der. Han bliver lidt i tvivl, og det gør også, at der kommer noget rum herinde omkring, fordi at han ikke bare går ned, så måske deres midterforsvar ikke vælger at skubbe lige så meget op. Som Villadsen sagde, så har Frese en god position, som der tager deres venstre wingback, der står derude, hvor han får deres venstre wingback tæt på ham, hvilket gør, at der bliver rum herinde. Og så har Ibra
Som vi kan se her, et rigtig godt løb. Den her vej er noget dybt, hvilket kan skabe rum til Dams, der kan komme imod her. Så de der split bevægelser. En dybt og en imod er rigtig vigtig. Og så har vi mig på bolden her, hvor jeg enten kan vælge at gå efter Ibra dybt, eller Dams, der falder ned her, hvor han kan blive retvendt. Nu vælger jeg så den aflevering, den typiske FC Nordsjælland aflevering op til en 9'er, en høj bold op til 9'eren, hvilket Ibra så løser fint, som vi lige kan se nu. Godt der Ibra. Og hvis du stopper den igen, Birk. Lidt tilbage, Birk, kom on. Tak. Så har vi Dams på bolden, og som I kan se, så Tillander træder op imod Dams, hvilket efterlader et rum bag Tillander igen. Og det ser Dams så, og spiller en god aflevering til Abu. Og Abu sætter også og spiller Dams tilbage ind i rummet bag Tillander, hvor vi får udnyttet hans position, der er steppet op. Og en god chance. Hvor det er marginaler igen, for at vi får puttet den ind. Så har vi sidste klip her, som vi kan se. Og det er en afslutning, vi kommer til. Vi lader med en Suarez-dribbling lige lidt. Ui. Vel tak til Patrick Olsen. Yes. Nå, så lad os prøve at gå lidt mere i dybden på det. Vi er rigtig mange spillere omkring det område herude. Kører vi en, 2 mod 6 situation, så det handler om at komme ud af deres pres der. Som vi kan se her, så prøver Dams at spille det over allerede modsat på mig nu. Stop. Og Isaac kan få Europa bolden herinde. Jeg har masser af plads herude på højre siden. Og det udnytter jeg tanker og ser. Og jeg får den herude. Stop. Og som en af de ting, som vi har i klubben, så bruger vi især rigtig meget vores backs til for eksempel at gennembryde ude på siderne. Om vi kan se her, så kører jeg så en duel over for Patrick Olsen. Og ja, det går meget fint, så lad os prøve at køre den videre. Lidt heldigt, ikke? Det er ikke heldigt, nej. Forbi, stop. Og så, jeg ser ikke rigtig nogen muligheder for at kunne spille den indad, så jeg prøver at køre selv og håber på, at jeg kan finde nogen inde i feltet. Kør videre. Og stop. Så vi kan se her, så Isaac, han starter inde i den her position mellem Jota Sokora og Tillander. Og der vælger han så være meget intelligent og vælger at falde tilbage, fordi han kan se, at deres ene venstre stopper, Mathias Ross, han lukker den af for mig, så jeg ikke kan spille den ind under i det her rum her. Og ja, så lægger jeg et cutback ind til Isaac. Og Isaac, han får et fint touch på. Og så desværre så kan man se, at hvis det er muligt for ham, så hvis han kan sigte efter, det lange hjørne, så vil det være en god mulighed. Men altså, ja, der skal måske lidt mere præcision på, men det ved jeg også godt, at Isaac kan træne. Så ja. Ja, som vi havde et stort issue med i kampen, det var jo at skrue på vores chancer og vores afslutninger. Jeg ved, at de drenge, der havde chancen, også er meget ærgerlige over og meget motiveret for at gøre noget ved. Så det er jo, hvad der kan ske en gang imellem, men vi er meget motiveret for at blive bedre på den individuelle del med vores afslutninger. Og især også en person som Isaac, ved vi, at i går der havde han det ikke særlig fedt, og det har han måske heller ikke i dag, men altså, han er typen. Jeg kender ham godt nok. Nu har jeg kendt ham i en del år, at jeg ved også godt, at næste gang han får den her situation, så skal han sgu nok hamre den ind. Så det er jeg ikke i tvivl om. Yes, og for lige at runde det hele af, så arbejdede vi jo på at komme ud af deres høje pres. Og hvis vi snakker om de første 30 minutter, havde vi store problemer, synes vi selv i truppen, med at komme ud af deres høje pres, og havde lidt svært at blive forced, eller til at lægge en lang aflevering op i stedet for. Efter de første 30 minutter første halvleg, og resten af kampen lykkedes vi egentlig fint med det, og vi synes egentlig, at vi har et lille overtag på OB i resten af kampen. Og hvis vi får puttet en enkelt eller to ind på en af vores chancer, så ser det meget bedre ud. Og defensivt er vi også fint tilfredse, udover at de lige har en enkelt chance, rigtig stor chance i første halvleg, ellers så holder vi dem meget godt fra det helt store. Ja, så skal vi bare sige stor tak til fans, som var der og support i går. I skal vide i hvert fald, at vi er rigtig glade for, at der kommer fans på igen, og det betyder meget for os, at I støtter op omkring det, selvom vi måske ikke præsterer så godt lige nu, så ved vi,
Ja, at vi skylder noget i hvert fald, og det kommer I til at se de næste par kampe. De sidste 3 kampe bliver tilbage, og vi starter allerede fra fredag mod Midtjylland. Så tak fordi I gider at følge med, og ja, kom til Nordsjælland.